Thank you.
tak til Nakskov Rideklub, som jo bestod af Eva Ivershold, Ditte Sørensen, Geir Larsen, Sofie Dengar, Rebecca Brockmann, Emilie Jørgensen, Karin Birkedal og Vini Seidler Hold. Vi har fået de første resultat på Nordals Rideklub. De fik ved dommer C 184 point, ved dommer B 185 point, ved dommer E 198 point. I alt 567 point, og det var Nordals Rideklub, der fik samlet 567 point.